Hej YouTube, Daffy HD Socks her, eller HD, det må I selv om. Grunden til, at jeg siger det sådan, det er fordi jeg stammer, jeg er ikke spasser eller noget af dem. Spørg min lærer, min mor, min stedfar, mormor, morfar, jeg er ligeglad, okay? Nå, okay, i kortræk min lille søster Mie, hun er 5 år gammel, væk. Hej, ja, okay, godt. Nu vil jeg lige sådan et kortræk. Okay, ja, skal jeg lige blande dem igen, ikke? Upti. Okay, ja. Der er ikke noget snud, vel? Nej. Ja. Dem der. Dem fra. Okay, Mie. Træk et kort. Kig på det. Jeg må ikke se det. Husk det. Træk et kort. Det der er godt. Kig på det. Jeg må ikke se det. Kan du huske opfat der? Ja. Er du helt sikker? Ja. Helt 100? Ja. Okay, godt. Så lægger vi det ind. Sådan her. Så lægger vi det ind. Læg den. Der. Ja. Okay. Hun har lagt kortet ind i bunken. Ja. Okay, så blander vi. Skibet går i stå, tænder på dig, himlen tænder på os to. Noget jeg ikke tør at sige. Okay, så er det vist blandet finere, det siger jeg bare, ikke? Okay. Så er det her de kort med. Ja. Wow. Der er nogen, der kan, ikke? Og det er mig, ikke en velskål. Okay. Det her, det var altså part 2 af mit trolleri. Der vil komme med nogle flere i løbet. Ja, andre udsættelser med mønter, der forsvinder, cigaretter, der forsvinder, blyanter. Hvad jeg kan finde på. Hej.